Hussa gang, Hussa gang. Johnny till the G, han er YouTube's store stykke Hussa man. Mig og mikrofonen indtil døden og skiller. Bollet kuser hård, den stadig tager fortrydelsespiller. This track på Johnny, det gælder ikke så sigen. Til jeg svarer tilbage, jeg nitser yikes for me. Ligegyldig shit, det har jeg vendet mig til. Så meget pis og lort, måske kender du det. En Instagram skø igen, en pikke man kø. Jeg mener why kvinder, de har kalmyte ja til min pegefinger. Det er min personlighed, der sætter mænd i stød, siger hun, mens hun sidder og flasher mellem kød. Apropos feminin og en camel toe. Johnny, what's up med ham, de kalder Albert So. Jeg kan ikke høre, hvad han siger, har sgu ondt af den unge, når han render rundt med KSI's klunker i munden. Jeg kan ikke have det, min nips bliver slatne. Så kan du fatte, jamen gud, hvor det træls, vi må ud med det skrald. Jeg kan ikke have det, min nips bliver slatne. Så kan du fatte, jamen gud, hvor det træls, vi må ud med det skrald. Hussa gang, Hussa gang, Hussa gang. Så mange YouTuber med det skjult reklam. Jeg tvivler på, du jomfru, man. Når du bliver gennembollet, hvad for bruger ombudsman? Åh, ikke for sjov, giv mig lov til at sove, for jeg stresser. Nej, du bare dogen, du en spasser. Ude på arbejdsmarkedet, der havde du fået sparket. Dit job var blevet nakket, og din chef var blevet takket. Det er fair for alle, som et dommerkast. Lige indtil du blev pakket ind i bobleplast. Og tillykke med, at du vandt modejobbet. Nu skal du til Danmarks mesterskab i at blive photoshoppet. Ja, jeg er Egon Olsen, for jeg har en plan. Vi skal bruge en skraldespand og en skraldemand. Bliv stresset over jeres karriere. Du skal lave en video om ugen. Hvor fucking svært kan det være? Jeg kan ikke have det, min nips bliver slatne. Så kan du fatte, jamen gud, hvor det træls, vi må ud med det skrald. Jeg kan ikke have det, min nips bliver slatne. Så kan du fatte, jamen gud, hvor det træls, vi må ud med det skrald.